Jeg har i dag inviteret Charlotte ind til en samtale om lyst, livsfaser, sårbarhed og det mod, det kræver at begynde at tale om det, vi måske er gået stille med i lang tid. Charlotte deltog til en iVogue Evening, og siden har jeg haft lyst til at folde hendes historie lidt mere ud. Ikke fordi hun skal komme med svar for andre, men fordi hendes fortælling rummer noget, jeg tror mange kan genkende. For hvad sker der, når man møder op til en samtale, uden helt at vide, hvad den kommer til at åbne? Hvad sker der, når lyst ikke bare handler om sex, men om sorg, liv, krop, nærvær og forbindelsen til sig selv? Og hvad kræver det egentlig at begynde at sige noget højt, som måske har været svært at finde ordene for? Det skal vi tale om i dag. Velkommen, Charlotte. Tak. Jeg er virkelig glad for, at du vil være med, og har lyst til at være med. Jeg er også virkelig glad for, at du har inviteret mig ind, og jeg glæder mig virkelig meget. Ja. Vil du ikke lige fortælle om, hvem er Charlotte? Hvem er Charlotte? Der er mange historier i Charlotte, så jeg er mor og hustru, hedder det vel. Mor til 2 piger. Jeg er selvstændig, og det har jeg været i 5 år. Det kom så efter en rejse gennem et liv, hvor jeg egentlig har forsøgt rigtig meget at passe ind i kassen, selvom jeg altid har følt, at det gjorde jeg ikke. Kom fra en fortid i den finansielle sektor, hvor jeg har været i 17 år siden som bankrådgiver, og faktisk helt fra den dag jeg startede, vidste jeg godt, at jeg var havnet det helt forkerte sted. Men jeg blev i det, fordi hvad skulle jeg ellers? Og det passede meget godt til. Det var et godt job, og jamen, alt var okay. Og det var det så ikke alligevel, fordi undervejs, der havde jeg tror jeg det var første gang, da jeg var 30, fik jeg stress første gang. Og 2 år senere fik jeg anden gang. Og det udmøntede sig i en depression og angst, og depressionen har faktisk nok ligget der i rigtig, rigtig mange år. Og på det tidspunkt kunne jeg også godt mærke, at der skulle ske noget andet, og jeg tror også, et eller andet sted var der noget i mig, der godt var klar over, at det ansvar, det var nødt til selv at tage. Jeg har altid gået og ventet lidt på, at der var nogen, der ligesom viste mig vejen til, hvor jeg skulle hen. Så jeg tog faktisk en coachuddannelse, og så fik jeg børn. Og valgte at blive i jobbet, fordi at det var praktisk. Jeg lovede min læge, da jeg var gravid med nummer 2, at jeg ikke skulle fortsætte, når jeg var færdig med min barsel. Det gjorde jeg så alligevel. Samtidig så kunne jeg godt mærke, at jeg igen var et sted i mit liv, der skete rigtig mange ting på kort tid, som vendte lidt op og ned på tingene, som gjorde, at jeg var nødt til at arbejde med mig selv igen, så jeg tog faktisk den samme coachuddannelse en gang til. Okay. Og undervejs i den, så kom jeg jo faktisk til stede over for det her med, at den der følelse af, at jeg havde gået med, at jeg skulle give slip på mit arbejde i mange år, og nu var jeg nødt til at gøre det, så det gjorde jeg. Egentlig fordi jeg var på vej til at ramme ind i 3. stresssygemelding. Så trak jeg i nødbremsen og stoppede og startede selvstændig som coach. Det er jo ikke særlig stressfuldt at prøve at bygge en virksomhed op, så det var en rigtig god beslutning. Men nej, det har givet mig en anden frihed i mit liv. Det har givet mig mulighed for at være mor på den måde, jeg gerne vil være mor på. Og så kan man sige, derfra begyndte det, jeg egentlig vil kalde min spirituelle rejse. Jeg har altid været sådan meget nysgerrig. Jeg har altid haft den der følelse af, at der er mere mellem himmel og jord. Jeg har altid været sådan spirituelt nysgerrig. Så der begyndte jeg sådan det begyndte at vokse i mig. Tog en uddannelse til healer sammen med min søster. Hun har gået på sin egen spirituelle rejse, fordi hun faktisk undervejs i i det, der skete i mit liv, der havde hun fået konstateret kræft. Så vi stod egentlig sådan og arbejdede med os selv på hver sin side. Meget, meget
meget forskellig tilgang til at starte med, men undervejs så begyndte vi faktisk rigtig meget at nærme hinanden. Og havde rigtig mange snakke omkring det at være spirituelt nysgerrig, som handler for mig om rigtig mange ting. For mig handler det egentlig i bund og grund om det der med at finde ud af, hvem er jeg, og hvad jeg har for. Og hvordan bygger jeg mit liv på den måde, der giver mening for mig. Og vi får også lavet nogle aftaler om, eller har nogle snakke om, hvad vi skal sammen. Og der, hvor jeg sådan føler, at jeg sådan for alvor begynder at få medvind i livet, der bliver min søster faktisk endnu mere syg. Og jeg mister hende i april måned for 3 år siden. Og med det, der forsvandt min bedste veninde, min fortrolige, og faktisk også alt det, jeg troede på. Så jeg havde sådan en periode, hvor jeg bare tænkte, jamen, det giver slet ikke mening, alt det her. Men samtidig så kunne jeg se, at alt det arbejde, jeg har gjort med mig selv, egentlig faktisk gav mig muligheden for at stå i det, der har været det sværeste, jeg har stået i mit liv. Og kunne være med sorgen, rejse med den, og faktisk bruge det til at vende mit eget liv til et liv i glæde, meningsfuldt liv på en eller anden måde. Og virkelig mærke det her med, at uanset hvad der rammer os, så er vi i stand til at håndtere det. Og det kan man sige, det er sådan meget kernen i det arbejde, jeg laver i dag. Når jeg holder ceremonier, når jeg har samtaler og healing, altså, så går det meget på, at vi bliver ramt af livet på alle mulige måder. Men der ligger rigtig meget styrke i at bruge det til at vokse med det. Ja. Så en rygsæk fyldt med livserfaring og oplevelser, som jeg tænker, mange kan genkende i en eller anden grad. Ja. Og jeg kan huske, at vi møder hinanden. Det gør vi jo igennem netværk, iværksætteri-netværk. Og vi siger sådan lidt for sjovt, fordi jeg er jo i gang med iVogue, og du har det spirituelle af, havde det været for 50 år siden, for mig, så var jeg nok sendt til Sprogø, og du var måske blevet for mange flere 100 år siden sendt på et bål. Ikke? Ja. Og det er bare sådan en et eller andet sted livsbekræftende, hvad vi også er, hvad der er sket igennem livet i vores samfund. Ja. Men da du så siger jo ja til at være med til en iVogue-evening, som jo er min første. Kan du sætte et ord på, da du ligesom møder mig, og det jeg har gang i, hvad sætter det i gang af tanker hos dig? Ja. Jeg kan huske, at du fortæller noget om det, altså noget af det du også laver, når du er ude og hjælpe i virksomheder, sådan noget, og meget af det du fortæller om, bare sådan, kan jeg virkelig genkende, fordi jeg arbejder selv med. Så er der så den her del med iVogue, hvor jeg bare tænker, det lyder rigtig spændende. Det er ikke noget for mig. Kan du sætte ord på det? Jamen, jeg tror faktisk, det første, der sådan var lidt i det med, at jeg tror også, det var det første, du snakkede om, det var det her med, at du var ved at opbygge den her platform, og jeg tror bare sådan, jeg var sådan lidt skur.dk-agtig, men altså eksklusivt. Så jeg kunne sagtens følge tanken, men det var bare sådan lidt, det skal jeg bare ikke. Altså, og det her med den her snak, altså at have samtaler om det, der er svært, og det, som vi ikke taler om, var jo virkelig også for mig sådan, det skal jeg ikke, fordi det er svært for mig. Det er enormt sårbart for mig at skulle lukke op og tale om lyst, særligt hvis det er seksuelt betonet, fordi det, jeg er vokset op med, det er ikke noget, vi taler om. Og det er ikke, fordi der er blevet sagt, altså jeg kan aldrig nogensinde huske, at jeg har sagt noget, eller været sådan et eller andet, og det er blevet lukket ned. Der har bare været sådan en, tror jeg, underliggende af. Jeg ved faktisk ikke, hvad der ville være sket, hvis jeg var kommet og spurgt om noget, om jeg var blevet afvist. Eller... Så det er for din opvækst og forældre, ja. Så der er sådan et eller andet i, at jeg vil næsten, altså, hvis man skal snakke om noget, der er skamfuldt, så er det sådan lidt, og det, jeg tror helt sikkert ikke, jeg er den eneste, der sidder med den oplevelse. Samtidig så er der også et eller andet inde i mig, der sådan tænker sådan, okay, jeg kunne faktisk godt tænke mig at åbne rum for, at mine børn også
lære, at det ikke er farligt at tale om. Også, altså det der, som vi også har snakket om med lyst, er jo mange ting. Altså det handler jo ikke kun om sex, det handler jo egentlig også bare at kunne sige, hvad har jeg lyst til, hvad har jeg ikke lyst til. Og det kan jeg jo sådan meget det der med, som jeg også lige nævnte i starten, det der med efter et helt liv, og sådan forsøge at passe ind, så har der ikke været særlig meget plads til, hvad har jeg egentlig lyst til, og det er jo i alle mulige henseender, som jeg i går nævnte over for min veninde, jeg sad og talte med. Altså bare det der med at sidde med et menukort på en restaurant, hvad har jeg lyst til? Hvad vælger de andre? Hvordan stikker jeg ikke alt for meget ud? Så det er jo fra den ene yderlighed til den anden. Hvorfor tror du, det blev sådan? Jeg tror, at der er sådan meget det der. Altså, jeg tror, der ligger meget, nu kan jeg få mit eget vedkommende, så er det der med at passe ind og ikke stikke ud, fordi det er lidt, altså, det er lidt farligt. Og det kan jeg også godt mærke i min egen virksomhed, så det der med at skulle stille sig frem. Hvad tænker andre, når nu jeg siger det, og også i forhold til at sætte mig her i dag, ikke? Altså, hvad tænker andre om, at jeg faktisk vælger at møde op til den her samtale? Hvad tænker de så om mig? Og det arbejde, der egentlig ligger i, jeg tror, der er rigtig mange, også igen, der genkender, eller har lyst til, eller kunne fordele med det der med at være lidt mere ligeglad. Altså bare sådan, der er altid nogen, der tænker noget. Og da du, for du vælger jo at komme til min evening. Hvordan var det sådan op til? For du meldte dig til sådan lidt i, var det sådan lidt med vilje, sådan lidt sidste øjeblik? Eller, fordi igen, man kan sætte nogle ord på det? Ja, da du ligesom kom og siger, det er jo næste uge og sådan noget. Og det første, sådan, hvor jeg sådan, jeg kan ikke den dag. Og der var en grad sandhed i det, fordi jeg havde sådan lidt, der er noget, og alligevel var jeg også bare tænkt, okay, måske skal jeg også bare holde fast i, hvis nu der ikke er noget, fordi så har jeg en undskyldning for ikke at komme. Men da jeg så opdager, at der er faktisk ikke noget i kalenderen, så sker der noget inde i mig, hvor jeg bare tænker, okay, lige her, der tror jeg faktisk, der ligger noget i, at jeg skal turde tage det skridt. Og for nogle gange, så skal vi også, synes jeg i hvert fald, rykke lidt ved os selv. Og lidt den der mærke efter, okay, jeg er ved at overskride min egen grænse, eller jeg er ved at udvide mit felt. Så der var sådan lidt, jeg tror, at der måske faktisk ligger en gave til mig i, og så får jeg jo det ud af det, som jeg vil have ud af det. Så om ikke andet, så var det en oplevelse. Så, fordi jeg kan jo godt mærke, at det er du bestemt ikke den eneste, at der har den der, at det er nemmere at lade være. Det er nemmere at sige nej, og komme med en undskyldning. Ikke? Men hvad tror du? Hvorfor tror du, det er din egen sådan historie i forhold til, du har jo foldet dig ud igennem de her oplevelser, og også kriser og traumatiske. Altså, tror du, det er det, der har også at gå ud og starte egen virksomhed? Ikke? Bare fordi jeg tænker, der er nok nogen, der sidder, hvorfor er det, jeg ikke tør? Ja, jeg tror for mange, bevidst og ubevidst, at det handler om, at vi er bange for at få øje på noget i os selv. Altså, det jo, kan jo tale over på den anden side af bordet, fordi hvis der kommer nogen hos mig, det der med at skulle tage skridtet til at arbejde med sig selv for at opnå noget andet i sit liv, det kan være for nogen enormt angstprovokerende, netop det der med, fordi jeg skal lige pludselig begynde at tage ansvar for, hvad der sker inde i mig. Og det behøver man behøver jo ikke, men jeg tror sådan lidt det der med, for mig var sådan lidt, jeg ved jo godt, at her der kan jeg godt lige pludselig stå over for noget, hvor jeg bare tænker, hvad pågår det nu for noget? Og så bliver jeg alligevel nysgerrig, og sådan lidt, kunne det måske gøre en forskel i mit liv med de udfordringer? Fordi hvad var det egentlig, du gik, og da du ligesom besluttede dig for, og jeg havde jo ligesom fortalt, vi skal tale om lyst. Hvad var det så, der dukkede op hos dig, sådan du tænkte, det er jeg udfordret på? Jamen det der jo egentlig sådan, der hvor jeg er i mit liv nu, og som jo også var noget af det, jeg så deler ved den her rundbordssnak, det er jo, at lyst er faktisk, i hvert fald for den seksuelle del, noget, der ikke er eksisterende. Føles ikke eksisterende i mit liv, fordi der er jo nok noget derinde et sted, men det der med at have lukket ned for den del af mig, i mit parforhold, ikke bevidst, men som noget, der egentlig lidt er kommet snigende,
Og den der viden om, eller også en lyst til at faktisk gerne ville, at det er anderledes. Var sådan lidt, okay, der er noget, jeg har brug for at sige det højt. Jeg har en gang tidligere fortalt det i et fællesskab, altså lige den del af mig, og ellers er det noget, jeg har gået igen det der med, det er noget, jeg sådan gået og holdt lidt inde. Og egentlig ikke fordi, at jeg ikke tror, at der er andre, der har det sådan, men det er lidt, altså ikke lidt, det er meget sårbart, fordi at igen også dermed, jamen, når jeg har sådan helt fra min opvækst, er det ligesom om, at det er, altså, det er noget, vi holder derhjemme. Ja. Så er det ikke noget, man stiller sig ud og taler om. Men samtidig så ved jeg jo også godt, at jo mere vi deler, jo mere kan vi spejle os i hinanden. Og så åbnede det jo op for nogle andre samtaler, nogle andre perspektiver ved, at jeg rent faktisk fortæller, at sådan her har jeg det. Og får nogle spørgsmål jo også fra nogle af de andre, som begynder sådan lidt at skabe noget refleksion ind i mig. Ja. Så. Jeg kan huske på et tidspunkt, der tænker jeg i hvert fald, at du nævner dine depressioner som et, faktisk en årsag. Ja. Er det noget, du sådan har snakket med nogle fagpersoner om? Eller? Nej. Jeg tænker, det er jo ikke ualmindeligt, der er rigtig mange, der bliver ramt. Og jeg bare tænker, det synes jeg også, vi burde snakke meget mere om, ikke? Fordi, jamen... Præcis. Ja, det jeg nævnte på det tidspunkt, det er, at jeg på et eller andet tidspunkt hører en fortælle om, jeg kan faktisk ikke huske det, men jeg kan huske, det var en podcast også, som fortæller det her med, at når man har været på antidepressiv, det har jeg været, så sker der noget med, at antidepressiv kan gå ind og påvirke ens lyst. Ikke kun mens man får medicin, men faktisk også efterfølgende. Og som jeg sådan ligesom siger, jeg ved ikke, om det er medicinen, eller om det lige så meget handler om, at man har været en periode i sit liv, hvor at der har været depression og angst, eller hvad der nu har været, altså det der, når der ligesom er noget psykisk, der er... Fordi når jeg sådan omvendt også kigger på det, så har jeg jo været i overlevelse i rigtig mange år, så på den måde er det meget naturligt for mig, med den viden og den nysgerrighed, jeg har på, hvordan kroppen fungerer, at den lukker ned. Ja. Der er bare sådan, at der er nogle andre ting, der er vigtigere for at overleve. Ja. Så kroppen ligesom har sagt, det skal ikke. Det kan godt være hovedet ved noget andet. Ja, men, okay. Ja. Så, og du tager med? Ja. Og det er jo fuldstændig blæst bagover, at du virkelig fandt det mod, og det var virkelig fedt. Og hvad så? Sker der noget undervejs på aften? Du sådan, eller er det først, når du kommer hjem, du sådan tænker sådan over, hvad det egentlig var, at det her gik ud på? Eller er det sådan sat i gang i dig? Ja. Jeg tror faktisk, der sker noget sådan allerede undervejs. Altså først, da du deler din historie, hvor jeg sådan først lige tænker, kan vide, om jeg egentlig har havnet det rigtige sted, og så alligevel, da vi sådan begynder den her rundbordssnak, og jeg tror, jeg bliver ramt lidt af altså en anden deling, som faktisk er lidt modsatrettet min, hvor det er en, hvor lysten er til stede, men hvor modparten ikke har, hvor jeg bare sådan tænker, okay, jeg kan jo godt spejle mig i, hvad der sker for den, der sidder på den anden side, som egentlig faktisk gav mig endnu mere mod til at fortælle det perspektiv egentlig. Ja. Fordi til at starte med var bare sådan, så skulle jeg lige igen over den der, er det lidt, altså lidt skamfuldt, at man faktisk kan ligesom afvise et andet menneskes, altså. Jamen så har vi jo, og man kan sige, vi sidder jo rundt om det her bord, og det er, hvad vil vi sidde, 6 mennesker eller sådan noget, 6 fuldstændig forskellige perspektiver, der bliver bragt på banen, og det er jo et eller andet sted, det jeg synes, der er fantastisk ved det også. Fordi at der kommer nogle andre nuancer ind, og sådan lidt, måske sådan en underliggende nysgerrighed, bare sådan, okay, du er der, og du er der, og jeg er her. Og så sidder jeg jo senere også i en samtale med en af dem ved bordet, hvor hun super dejligt nysgerrigt spørger ind til nogle ting, som får sat nogle
sat nogle tanker i gang i mig, også altså efterfølgende, også da jeg sådan kører hjem, bare sådan, okay, hvad handler det her om? Hvorfor sker det her inde i mig? Og jo egentlig også, altså min mand og jeg taler rigtig meget om det, men vi taler åbent om, hvor vi er henne, og også det der med, altså jeg har gjort alle mulige ting for ligesom at arbejde med mig selv og den del. Men der var et eller andet, hvor jeg bare sådan tænkte, der var noget, jeg havde fortalt, fordi jeg havde ikke fået øje på det. Ja. Jeg faktisk ikke helt huske, hvad det er, men han er jo så, når jeg kommer hjem, og aften efter, vi sidder og snakker, og børnene sover, og han spørger sådan lidt mere ind til, hvad var det i går? Fordi han synes, altså han vidste jo godt, hvad jeg taget afsted til, men han ville jo egentlig gerne høre sådan lidt mere om, hvad skete der, hvad talte de om? Og jeg fortæller ham, hvad jeg har delt med de andre, og nogle af de ting, der er sket inde i mig, og så kan jeg lige pludselig mærke, at der er et eller andet, og så preframer jeg faktisk lidt den der med, bare sådan lidt, det jeg skal sige nu. Ja. Det er faktisk rigtig svært for mig at sige. Ja. Og kan også mærke, der følelserne, der ligesom kommer op. Ja. Og så var jeg bare sådan lidt, fordi der er noget, jeg ikke har sagt. Der er noget, jeg ikke har sagt højt. Så det der med, lige pludselig så kommer modet til os at få fortalt ham noget, og vi så kan have en snak om det. Og den havde jeg jo ikke, havde jeg ikke haft, hvis ikke jeg havde. Hvad tror du, der er vendepunktet? Altså, er det fordi, du har fået øvet dig i at sige det højt? Ja, det tror jeg er noget af det der med, og også er blevet mødt åbent i, hvordan jeg egentlig havde det. Ja. Fordi der er også et eller andet der er mange holdninger, oplever jeg, omkring det der med, altså når man er i et parforhold. Ja. Fordi jeg har sådan et eller andet, der er nogen, der siger, at når man er gift, så skylder man sin ægtefælle og have lyst til sex, og sådan og at man har ligesom krav på at være sammen og sådan noget, og sådan det føles ikke rigtigt. Og så, som jeg også har snakket om, at det der med, at lyst, det er noget, man vælger at have, bare sådan et, hvis det var så nemt, så havde jeg valgt det for længe siden. Ja. Så den der, altså jeg føler, at der var sådan en del af skammen over at have det, som jeg har det. Og der var jo ikke nogen af de andre, der egentlig gav udtryk for, at de havde det sådan, men at der var plads til. Ja. Og samtidig så ved jeg jo også godt, at der er andre, der oplever det samme. Ja. Altså det er jo meget naturligt, også i forhold til det her små børn. Og, en hverdag, der kører, og de ting, jeg så har i bagagen også. Ja. Fordi jeg kan ikke... vi snakker også om det, da vi kørte herned. Ikke? Det her med, at vi skal tolke en hel masse, og vi i bund og grund gør noget, fordi vi tror, at det der skaber et godt ægteskab. At vi, og i bund og grund er det jo, fordi vi ikke kan mærke. Altså, vi vil jo gerne have lyst. Ja. Men det du også siger, jeg kunne også høre på de andre, det er, at den er svær. Ja. Og hvis vi ikke ligesom tør at åbne op for den og mærke efter. Ja. Det tænker jeg også, når der så er nogle udefrakommende påvirkninger, som sorg, som du har oplevet, ikke? Og sygdom og karriere, altså der er bare rigtig mange ting. Ja. Så den her lyst er bare noget, vi måske putter lidt væk, fordi den er svær. Det er lidt en ny sport, vi skal begynde at gå til. Ja, præcis. Ja, og også den der skammen igen, for at tage den op i lyset, over at skulle afvise et andet menneske. Ja. Og jo faktisk et et vigtigt menneske. Ikke? Altså den der, jeg var også sådan i går, der reflekterede over bare sådan det der med, jamen, altså det her i dag er en samtale om det der med, at man kan godt, altså der kan være masser af kærlighed, og alligevel så kan lysten være væk, ikke? Fordi kærligheden er der stadig. Ja. Så for mig, og den der med, for mig hænger de to ting ikke nej. På den måde sammen. Ja. Og nu lyder det jo også som om, at du har en åben dialog med din mand, ikke? Generelt. Ja. Men alligevel er der noget så
vigtigt, Ja. som er svært, ikke? Jo. Og jeg tænker bare, hvorfor er det den, vi elsker allermest? Det er den, vi i bund og grund, vi er jo soulmates, men hvorfor er det så svært? Ja. Hvorfor er det, vi har så svært ved at tage den samtale? Hvad tænker du? Nu fik du øvet dig på en evening, og det gjorde jo også, at du faktisk turde. Ja, jeg tror, for mit perspektiv af, så er det der med, altså, at det, der er så svært, er jo min egen oplevelse af, at jeg vil føle mig afvist. Ja. Så det der med, at når jeg ligesom siger nej tak, skubber væk, eller hvad det nu handler om, eller tager den her samtale om, siger, hvordan jeg har det og sådan noget, jamen, så er jeg simpelthen bange for, hvordan det bliver modtaget over på den anden side. Og det er jo ikke, fordi stilhed overhovedet gør noget som helst bedre. Tværtimod. Ja. Men det er bare nemmere ikke at sige noget. Ja. Og det tror jeg også nogle gange, altså med mange ting, det der med at være sådan lidt, det er nemmere ikke at sige det højt, fordi så får jeg ikke trådt nogen over tæerne, men samtidig så står du måske bare faktisk med en tonstung fod ovenpå i stilhed. Ja. Som bliver endnu værre. Ja. Og så er det der med, som vi også snakkede om, at det måske faktisk lige det her med den her manglende lyst, som også gør, at folk de vælger at blive skilt. Fordi så skal jeg ikke afvise nogen. Så skal jeg ikke... Og hvor jeg bare sådan, det er ikke en vej for mig. Så jeg vil hellere tale om det, og på en eller anden måde... Jeg øver mig i at tale om det igen, fordi det er for mig et nyt sprog, der skal læres på en eller anden måde, og acceptere, at det må jeg gerne. Ja. Og det er hverken egoistisk, eller forkert, eller noget som helst. Nej, det er ærligt. Ja. Og følsomt. Ja. Enormt meget. Og det er jo måske det, der i bund og grund er det vi har svært ved, ikke? Og fordi vi jo alle sammen har en eller anden rolle, vi spiller, eller vi er nogen i en eller anden sammenhæng, ikke? Og så lige pludselig skal vi være følelsesmæssige, eller måske ikke helt have styr på noget. Så vi vil hellere bare blive i en anden rolle, ikke? Jamen også det der med, at jeg jo sådan oplever den der med, når jeg har så svært ved at tale om det, så sker der jo noget inde i mig, så har andre det på definition også. Så hvis jeg bringer noget svært på banen, så bringer jeg også dem i forlegenhed. Ja. Og det skal jeg heller, det skal jeg heller ikke bede om. Men der er jo sådan et eller andet i, at nogle gange, når det så er, vi tør åbne ballet, for at ligesom sige det her, så åbner der rum for, at vi kan have nogle andre samtaler. Ikke? Oplevede du så det, altså da du tog, altså fordi I talte jo meget inden. Ja. Nu var du pludselig blevet bevidst og havde øvet dig lidt, og så tog du samtalen. Altså hvad så efterfølgende? Kan du mærke, at det har ændret sig, jeres samtaler? Jeg tænker, det er ikke noget, der gør over natten. Jeg tror, at det jeg mest kan mærke, det er, at der er noget, der har ændret sig ind i mig. Okay. Ja. Og hvad er det? Og det var sådan lidt den der med, at jeg lige pludselig begynder sådan at kunne mærke, at der sker noget sådan rent lystmæssigt ind i mig. Ja. Og det har jeg faktisk ikke fortalt ham. Okay. Så det, men, kan vide, om han lytter med? Det tror jeg, han kommer til. Så, vil du, altså, vil du folde det ud? Jeg tror, at lidt den der med, eller det der nok sådan skete, det var sådan, okay, hvis jeg nu fortæller det her, så skaber jeg en forventning over på den anden side, om at, nu er vi der måske ikke. Så det er stadig sådan lidt farlig grund at bevæge sig ud på. Fordi igen, det der med, så bringer jeg mig selv i den der position igen med at skulle kunne sige, det kan godt være, at jeg har lige nu, men jeg er faktisk ikke helt klar alligevel. Så skuffelsen, eller hvad der nu kunne lande over på den anden side. Så den bor der jo stadig i, at, og også igen det her med, at der jo, altså, jeg ved jo, at der ligger et ønske, både hos ham og hos mig, til at tingene bliver anderledes. Så ja, men det kommer. Det var det fantastisk, at du har kunne mærke en forskel. Ja. Og også det, som der jo også er i, fordi når jeg så ligesom har fortalt folk om, hvad jeg skulle i dag, så er det jo også bare sådan, hvad for en podcast, at du skal være med i, bare sådan et, shit.
nu skal jeg jo faktisk. Hvordan får jeg fortalt det her, og uden, altså, igen, som jeg også tidligere har også fortalt det der med, at hvad for nogle, altså der er ligesom nogle ord inde i mig, der er svære at få ud, så hvordan får jeg fortalt, hvad jeg skal, uden sådan, og at det kommer til at lyde, som om jeg skal sidde og snakke om sex i en time, eller, men det der med, og også opleve den der med, hvordan jeg holder på mig selv, når jeg skal fortælle om, fordi jeg jo igen på definition tror, at når jeg har svært ved at tale om det, så har den modtager, der står på den anden side, også svært ved at tale om det. Men det er faktisk ikke nødvendigvis det, jeg har oplevet. Men jeg kan godt mærke, sådan lige bremset op en gang, og var sådan, hvordan får jeg lige sagt det her, uden at de tænker, fuck, det havde jeg ikke troet om dig. Eller hvad det nu måtte være, ikke? Og bare sådan, og hvorfor er det en, jeg synes det er den næste, hvorfor må de ikke tro, det er mig? Altså, hvad er det, jeg ikke vil have frem? Og så sidder jeg jo også i går og taler med en veninde, hvor jeg også fortæller om det her, og hvor jeg jo så rent faktisk også fortæller den her del af, at jamen, jeg ikke selv mærker lyst. Og pludselig så er det det, vi sidder og har en samtale om. Fordi hun kan genkende rigtig meget af det i sit eget liv. Og fordi hun selv er der, ikke? Af nogle helt andre årsager. Men det der med lige pludselig, sådan, det har vi aldrig talt om før. Vi taler om alt muligt, men der er ikke det. Og så den der med, hvordan vi kunne spejle os i hinanden, det der med at sige, det kan godt være, at vi har en aftale om, at det er okay bare at ligge og holde om hinanden, eller blive nusset, eller et eller andet. Men den der følelse af, at der ligger måske ligger en forventning om, at det her, det skal ende i noget andet, så er det faktisk nemmere at bare sige, du bliver her, jeg er her. Igen den her for at være bange for at skuffe, eller og jeg tror faktisk, hverken skuffelsen er større eller mindre. Det kunne også være noget at være nysgerrig på, faktisk, at ligesom sige, altså, hvad er egentlig værst? Er det, at jeg bare ligger her fuldstændig som en istap, eller er det, at jeg ligesom siger, hertil ikke længere? Jeg tænker, der må være mange, der kan give, altså mig selv inklusiv, ikke? Altså, at vi går i, altså, dagen er fyldt op, og så skal vi ind, og så er det faktisk der, når man ligger side om side, og man tænker, og det er jo også det, alt data siger, det er klokken 23, nu er den helt nede på 5 minutter, at danskerne har sex. Og det, altså, igen, der kan ikke opnås meget lyst for kvinder på 5 minutter. Nej, det tager lidt længere tid. Og det er jo også bare en snak, der er faktisk... men vi gør det jo, fordi vi ved godt, at der er forventninger om, at en gang imellem skal vi lige være intime, ikke? Men det, jeg synes, der er mest interessant også, at du snakker med en ret nær veninde, hvor I lige pludselig bare snakker om noget, I ikke har snakket om før. Og det tænker jeg også, at det vi lige pludselig tør, kunne skabe så mange sindssyge samtaler rundt omkring. Ikke? Ja, og et eller andet sted, det der med, at vi altid går og forestiller os, at græsset er grønnere på den anden side, de andre har det meget nemmere, eller et eller andet. Vi går jo alle sammen og bøvler med et eller andet. Og måske rigtig meget med det her. Og også det, som vi også snakkede om, altså at vi som kvinder, at vi har jo også en cyklus, som jo også... og det der med at blive opmærksom på den også. Og være sådan lidt, jamen er der noget her, vores mænd også kunne lære noget af. Ja, fordi det er jo, vi er jo først selv lige nærmest opdaget det, ikke? Og vi snakkede hormoner, og nu er jeg lidt ældre end dig, men der er jo noget undervejs i, lige pludselig skal vi forholde os til overgangsalder, og det kan jeg jo også godt mærke, kan blive sådan lidt, hvis det bliver nævnt, så bliver jeg sådan lidt, det skal du, altså for min mand at sige, det skal ikke være det, der bliver en undskyldning, for at jeg pludselig ændrer adfærd. Og det ved vi jo godt, at det nok sker, men det er jo lidt det der med, at vi vil bare rigtig gerne have den her lyst til at fungere, så vi faktisk har lyst. Altså, at vi er intime, og så mærker den her indre, i stedet for det bare bliver noget, der skal overstås. Ikke? Jeg tror, det er rigtig meget i det der med også at være nysgerrig på sig selv. Også, ikke? Altså det der med, hvad sker der inde i mig på den her periode der.
I stedet for ligesom at tro, at alting er det samme hele tiden. Ja. Og igen det der, vi snakker om, at vi jo har jo rigtig mange års erfaring, men jo først, og det er måske også netop lidt i tiden, det der med, at der bliver meget mere fokus på vores cyklus. Og at vi ikke kun i forhold til lyst, men i forhold til alt muligt, jo kører op og ned. Og være lidt mere nysgerrig på, hvem er jeg i de forskellige faser. Og så i livsfaserne oveni også. Ikke? Og igen det her med, jamen, børn og det her med at være på hele dagen. Ja. Og bare ikke, så er kroppen tom, når vi rammer puden. Og så skulle være, stadig skulle være noget for nogen. Ja. For mit vedkommende i hvert fald. Så bare sådan lidt. Puha. Ja. Charlotte, hvis du sådan skulle, med den viden, du står med i dag, både i forhold til det, du havde igennem, hvis der nu sidder nogen derude, kan genkende, hvad er der noget, du vil sådan give videre til nogen med den viden, og det du ligesom mærker i dig selv lige nu? Ja. Jeg tror, det første, der egentlig sådan lige kommer op, det er nysgerrighed. Ja. Altså det der med, dels at være nysgerrig på dig selv, men også på andre. Og alle de der ting, vi går rundt og tror, der er så farligt. Ja. At det er, jeg sidder her endnu. Jeg lever stadig, og måske lever jeg faktisk mere. Ja. Ved at jeg har åbnet op for den del af, fordi jeg er sådan, sammensurium med mange ting et rigtig godt sted i mit liv lige nu. Ikke? Så det der med, at der også har været plads til faktisk at åbne op for den del. Ja. Men sådan lidt, det er noget af det, jeg sådan selv lever. Jo mere vi tager dele, jo mere giver vi os selv mulighed for at hele. Så den der. Og det er ikke fordi, at man skal ud og bare gå ud og åbne op for noget, men tage det i det tempo, du føler dig klar til. Ja. For igen, det handler ikke om at overskride grænser. Og jo særligt det der med, hvor jeg også tænker, at hvis jeg sådan kigger tilbage over mit liv i forhold til min krop, og det der med at faktisk have overskredet de grænser, der ligger der mange gange sådan gennem tiden. Ja. Så det der med at skulle lære på ny, at rykke lidt på grænserne, når kroppen lukker ned. Ja, fordi du siger selv, du har været igennem stressforløb, og alligevel fortsat, og alligevel, hvor vildt, at vi gør det. Ja. Vi udsætter os selv for det. Ja. Men fordi vi lige pludselig begynder at sige lyst og relation, altså seksualitet, så bliver det den skamfulde, og så passer vi på, faktisk på os selv, ikke? Jo. Det er jo også sådan lidt reflekterende at sige, det er vildt nok, at vi gør alle mulige vilde ting, hvor vi virkelig går vores grænser. Ja. Men fordi det ikke er skamfuldt, det er det altså. Men det er bare sådan et samfundsmæssigt øje med, at det bare noget andet. Ja. Så vil vi næsten hellere gøre det, end at måske tage til en eye-vågivning, som kan være virkelig grænseoverskridende. Ja. Hvor man måske kan i spejlerlys sige, okay, hvad er mest farligt? Ikke? Præcis. Ja, altså det der med, hvad er mest farligt, er det at tale eller ikke at tale? Ja. Og det der med, jamen, jeg tror det jeg også har lært på mange muligheder, jo mere du lukker ned om dig selv, jo sværere bliver det faktisk. Og det er jo lidt det der med, at vi nogle gange bygger et enormt panser op for ikke at blive ramt af livet, men det kan du ikke. Og det må man sige, du har prøvet på, præcis. På forreste række. Ja. Ja, du kan forberede dig på alt muligt, men du kan, det kan vi jo ikke. Nej. Så det lyst er vigtigt, også, og det er også vigtigt, en vigtig erkendelse, når den ikke er der. Ja. Du nævner noget med på et tidspunkt, at hvordan du sådan også selv kan tage samtalen med dine barn. Ja. Og det er jo i hvert fald os, der har børn, som begynder
at have en eller anden alder, hvor jamen, hvornår skal vi gøre det? Ja. Har du overvejet sådan, nu det jo været, man gør jo lidt det, man er vokset op med, Ja. og jeg synes, det er svært, Ja. og hvis vi ikke gør det, så får de seksuel undervisning i 7. og 8. klasse, Ja. og så er det de har. Ja. Men hvad har du sådan de overvejelser, du har haft omkring, hvad... Jeg tror, det jeg sådan mest har tænkt over, det er sådan det der med at øve mig i at være åben, når de siger, at nu siger mine, de er 10 og 7. Ja. Så det er nogle lidt andre samtaler. Altså lige nu, der er det jo, altså, det er jo super sjovt at sidde og sige patter og dealer ved aftensmadbordet, Ja, ikke? Altså, så har vi en fest over det. Men det der med, at der faktisk er et åbent rum hjemme hos os til, at bare sådan, det må de gerne. Ja, altså, og så kan vi vokse med opgaven, ikke? Og ligesom, altså, jeg øver mig virkelig meget i ikke at pakke ting væk, når de siger et eller andet, og sådan finde ud af, okay, hvordan kan jeg lige på børnesprog, uden at skulle lave sådan en malerisk forklaring af et eller andet. Jeg har ikke fået blomsten og bien spørgsmålet særlig meget endnu, tror jeg. Altså, der har været et eller andet på et tidspunkt, sådan det der, hvordan kommer babyen ind i maven, og hvordan kommer den ud igen. Ja. Så jeg tror egentlig, altså, at det der, jeg ønsker at bidrage til, at de får et naturligt forhold til deres krop, som jo også er en ret stor del af det. Nu læste jeg lige i dag omkring det her med, var det fra 6. til 9. klasse, er det 80% af børn, altså de unge i 6. til 9. klasse, der har udfordringer med deres krop, hvor pigerne er meget altså, fokuseret på, hvordan det ser ud, drengene de skal træne, fordi vi skal se ud på en bestemt måde. Så hvis jeg på den måde kan lære dem at hvile i, at vi ser ud, som vi gør, og det er okay, og samtidig også være åbne op for, at der findes sex på et eller andet tidspunkt, så det ikke bliver sådan en, fordi det var noget, altså det blev jo et enormt mystisk område for mig, også lidt spændende, altså sådan det der med, hvad er det her for noget, hvor det egentlig, som kan jeg huske sådan som barn og ung, at det var der sådan, men jeg anede ikke, hvor jeg skulle gå hen med det. Nej. Så det var jo bare, og så havde vi 1 time seksuel undervisning i 8. klasse, hvor vi blev udstyret med et kondom, og så skulle sidde og rulle det på fingeren, og det var vel ret beset. Ja. Det er det, jeg husker fra det i hvert fald. Altså, så det var ikke det, du lærte. Så det var bare sådan lidt. Ja. Og jeg ved ikke, altså der er et større fokus, der er det uge 6, hvor der kører de sådan hele, men igen en hel uge på. Ja. Jeg ved ikke, hvad klasse man skal gå i, før det bliver et tema. Men det er jo noget, der fylder i også det der med min krop, og begynder at kunne mærke, altså bare sådan, hvad sker der med den? Så der er der virkelig sådan, at skabe et åbent rum for, at... Ja. Tænker du, at nu den her samtale, og den her åbenhed, du så har kunne have med din egen mand, også måske gør jeg sådan lidt, at I vil have nemmere ved at snakke og tage samtaler om det også med jeres børn? Ja, det tror jeg. Og så tænker jeg ligesom meget det der med også bevidstheden om, at det er vigtigt. At så finder vi vores vej i det. Og igen, vores børn kan jo nok også godt muligvis stå om 20 år og tænke, at det gjorde vi ikke særlig godt, men så har vi gjort det med det værktøj, vi havde til rådighed. Ikke? Jo. Men det er virkelig vigtigt for mig, at få gjort det til sådan et eller andet, der ligger herover som, hvad er det for noget? Ja. Og særligt nu, ikke, hvor at de kommer, altså når de bliver, som de bliver ældre, kroppen begynder at forandre sig også og sådan noget, ikke? Altså, hvad er det her? Ja. Hormoner. Altså også den snak om, hvad gør man ved dem? Dem, der kommer naturligt, skal de dæmpes, eller skal de ikke dæmpes? Ja. Altså sådan hele det der. Sådan, på bedst mulig vis få klædt dem på, og også få skabt, om ikke andet, bare et rum til, at de kan komme og spørge. Ja. At de ikke har en følelse af bare sådan noget, det tror jeg ikke, jeg skal spørge om. Og det er jo ikke fordi, at det er jo ikke, igen som jeg sagde, altså jeg ved jo ikke, hvad der var sket, hvis jeg havde spurgt, men der var bare sådan... Og det er jo nok lidt den her, at hvis det ikke føles som
naturligt. Ja. Hvis det føles skamfuldt, så vil man hellere lade være. Så tror jeg, man reagerer på det. Ja. Så ja. Jeg tror, vi er ved at være ved vejs ende. Men jeg tænker lige for at... Du nævner til Ivo Eveningen, at jeg jo også har en historie, som måske er en anden. Men så mødte du nogle andre, der også... Tænker du, at du blev sådan mere rolig omkring at møde menneskers historie? Ja. Selvom at man aldrig jo ved, når man ligesom åbner op, hvordan bliver den modtaget. Ja. Men har du fået et andet syn, eller har du reflekteret over det i forhold til hvad med din forbehold? Min forbehold jeg synes jo helt sikkert, at det som jeg jo oplevede, der sker på den her aften, det var jo sådan den der dynamik i samtalerne, var sådan lidt, jamen så lige pludselig så snakkede vi om sådan noget helt hverdagsagtigt, det kan vi alle sammen relatere til, og så drejede vi lige ud igen, så går vi lige ud, altså det var ligesom, at man kunne lige fylde op med, ligesom, okay, vi skruer lige lidt ned for intensiteten her, og så skruer vi op igen. Og samtidig med det der med, så oplevede jeg faktisk også, at der var plads til at kunne zone ud. Ja. Hvis der er nogen, der taler om noget, hvor jeg bare tænker, der er jeg slet ikke. Nej. Så kunne du godt sådan zone ud. Og sådan, ligesom, jeg havde, for mig var det et enormt trygt rum til at kunne dele, og lige præcis det der med, der var ikke noget pres i at ligesom at jeg skulle involvere mig i samtaler, hvis der var noget, hvor jeg bare tænker, præcis, det er slet ikke, det er slet ikke noget for mig. Der er jeg slet ikke. Nej. Så kan jeg bare... Ja. Og den der fornemmelse også bare af, at... Og det er meget udømmende også, ikke? At vi kunne alle sammen komme med det. Så den der følelse af, at der er plads til forskellighed. Ja. Og netop det der med, at hvis man som mig er opdraget til at være lidt privat, eller altså... Jeg ved ikke om men i hvert fald gennem livet blevet formet til bare sådan et... Ja. Der er ting, vi ikke taler om. Så er der altså stadig noget at tale om. Ja. Og bare det, og jeg tror faktisk også, altså, man jo sagtens kunne møde op, uden nødvendigvis at dele noget. Ja. Altså det der med egentlig bare at være i et rum, hvor der er nogle samtaler, og måske træne sit mod den vej igennem. Og ligesom sige, når man måske kan det give mig noget, bare at høre de andres historier, og ikke føle mig så forkert, eller anderledes, eller et eller andet. Fordi igen, vi har alle sammen noget at bidrage med. Ja. Og stilhed kan også være et bidrag for en selv, ved at bare tillade sig selv og lytte. Og særligt det der med, at give slip på sin egen indre dommer, altså det der med at sidde, fordi det er jo lidt, det er jo det der, altså det er jo det der sker, ikke? Det er at vi er enormt hårde ved os selv. Så hvad kan jeg tillade mig at sige? I princippet kan du tillade dig at sige lige nøjagtigt, hvad du har lyst til. Ja, altså, igen. Ja. Så jeg synes det er et rum, hvor der er plads til alle. Uanset hvor meget man eller hvad vil, altså hvor ens interesser ligger. Ja. Så med dit inden du tog afsted, og dit er det et nyt skor.dk. Hvad er så din følelse nu? Jamen det tog, altså nu er det ikke fordi jeg har dyrket skor.dk, men det er jo bare sådan, at det er jo ren og skær antagelse om hvad det er, ikke? Ja. Men der er sådan i det der med, det er to vidt forskellige ting. Altså det kan ikke sammenlignes. Det er altså, nu ved jeg, at du sådan også selv havde det der med, at du gerne ville skabe et sted, hvor at vi netop kan tage de der samtaler, uden at altså det skal være ubehageligt, eller at du skal ud og stille dig ud et sted, hvor at man nogle gange bliver mødt med... Er du sådan en? Ja, præcis. Ja, er du sådan en? Fordi man kan sige, det er jo noget, der er til stede i os alle sammen, i forskellige grader. Ja. Altså, det er jo
Det er en del af det at være menneske. Præcis. Så Jamen, tusind tak, Charlotte, fordi du vil dele og være så ærlig og åben omkring din oplevelse. Og er der noget, du føler, du sådan vil sige i forhold til sådan fremtiden, og hvad der skal ske nu? Først vil jeg egentlig bare sige tak for at invitere mig herind, og give mig muligheden for og igen at træde ud i det her. Jeg har fået noget, jeg håber også, at dem, der kommer til at lytte til det, får noget ud af det. Ja, og så for mit, så tror jeg bare, at det har åbnet op for noget andet. Mere mod på en eller anden måde. Jeg ser mig ikke selv som særlig modig. Så, du er hammerende modig. Så det er sådan en sjov en. Der er også noget at undersøge i den. Ikke? Ja, bare sådan, at, det er jo bare. Ikke? Men ja. Ja, og måske sådan prikke lidt til andre, det der med, at det vi nogle gange går og holder os tilbage for, og gør et eller andet anderledes, end du plejer. Ja. Og se, hvad der sker. Ja, det gør nok godt. Ja, det gør. Tak. Tak fordi du ville være med. Tak.